Tak skal I have, tak skal I have. Hej, ja, du kender mig godt. Jeg lyder ikke helt, som jeg plejer, men det er da rimelig tæt på, ikke? Nå, men her kommer lige en gåde. Hvilken bue kan man ikke skyde med? Hvilken bue kan man ikke skyde med? Du får svaret i morgen. Jeg kan også fortælle historier og vittigheder. Og jeg kan gøre det hver morgen, så familierne får en sjov og harmonisk stund. Det eneste, de skal gøre, er at holde kameraet i deres telefon hen foran kartongen. Så åbner den magiske dør, og jeg bliver nysgerrig. Hvis du kan lide det, så skriv til adam@smallworldinteractive.com. Så vil jeg bare sige, godmorgen. Tak skal I have, tak skal I have, tak skal I have, tak skal I have, tak skal I have.